Hej, jeg hedder Simon Høgmark, og jeg er naturvejleder her på Naturama. Og jeg vil fortælle dig lidt om ræven her. Ræven, den er i familie med hunden, men den lever faktisk som en kat. På grund af, at den spiser det samme som katten, så derfor skal den kunne gøre det samme som katten. Den er tilpasset til at jage på samme måde som katten. Den er utrolig smidig. Den kan snige sig frem, ligesom man kan se katten gør. Så har den lodrette propiller. Den har en lang hale til at holde balancen. Det ser utrolig elegant ud. Når den skal fange en mus, så kan den snige sig tæt ind på musen, og så kan den lave et lodret hop op i luften og ramme lige ned oven på musen igen og fange den forpoten og så spise den. Ræven gør det, at når den skal vise, det er her, jeg bestemmer, så laver den simpelthen en lort. Og så ligger den oven på en sten, så alle de andre ræve kan se, okay, der er altså en, der bestemmer i det her område her, i det her territorium. Men man kan læse rigtig meget ud af lorten. Hvis man kigger i lorten, så kan man se, at den kan spise bær. Men så kan man se, at den også spiser mus. Man kan også se, hvad musen har spist. Den har for eksempel spist græs eller hvad hedder det, små frø. Og så kan man simpelthen se, at den spiser musen. Det er sådan, at musene, de spiser jo gerne planter eller andre vegetabilske ting. Og så kommer ræven og spiser den. Og den er i toppen af det, man kalder hvad? Hvilken fagbegreb snakker jeg om her?